I en stald på Forskningscenter Foulum står 4 malkekøer døgnet rundt i et drivhus. Forskerne kalder det et klimakammer, men det ligner et drivhus. Køerne står bag glasvæggene for at hjælpe med at løse landbrugets største klimaproblem, metangas fra køernes bøvser. Det der med køer, det er, at når de omsætter fodret op i vommen, så sker der en produktion af den her drivhusgas, som hedder metan. Og det er helt naturligt, det er ikke noget, vi kan undgå. Men den her drivhusgas metan, den er 21 gange så slem som kuldioxid. Så derfor er der et betydeligt bidrag til vores drivhusgasproduktion ved, at køerne omsætter fodret. For at forstå, hvorfor malkekøers bøvser er blevet et klimaproblem, skal vi vide, hvad der sker i drøvtyggerens 4 maver. Nogle af køerne på Forskningscenter Foulum er derfor i videnskabens tjeneste udstyret med et hul ind til vommen. Den her ko, den er lidt speciel, fordi den har et hul ind til den første af de 4 maver ind til vommen. Og der kan vi prøve at åbne og kigge ind og se, hvad der sker. Mens koen upåvirket gumler videre på sit foder, trækker Peter Lund proppen ud. Når vi kigger ind her, så kan vi se, for det første kan vi se, at det hele det kører rundt og bevæger sig. Der er godt gang i vommens omsætning. Og så prøver at tage noget af det her ud, jamen så er det så det foder, som den her ko den nu har ædt her til morgen, eller i går, eller i forgårs. Og der er rigtig gang i omsætningen, bakteriernes omsætning af det her foder. Og helt naturligt i den her proces, jamen, så dannes der en masse metan. Man kan sige, at den hurtigste vej ud, når du er heroppe i vommen, det er ud igennem munden. Så når koen den drøvtykker, og når den bøvser, så kommer der metan op som en helt naturlig del. Og i sådan en typisk mælkeko som den her, der er det op til 500 liter metan, som den bøvser op i løbet af dagen. Når koen er stor producent af metan, så skyldes det, at den spiser masser af organisk materiale i form af især græs og majs. I koens vom møder plantedelene metandannende bakterier, som trives fortræffeligt med de iltfrie forhold og koens kropstemperatur. Herinde i den her ko, der har vi en masse bakterier. Vi har ca. 100 kg foder, og så har vi 1-2 kg bakterier også. Og når de her bakterier de omsætter fodret, så dannes der nogle flygtige syrer, kalder man dem. En af dem det er eddikesyre. Den kender vi hjemmefra, når vi skal afkalke vores kaffemaskine. En anden af dem det er smørsyre. Den kender vi fra, når vi alle sammen har sure tær, når vi er ude og løbe en tur. Og en tredje af dem er en syre, som hedder propionsyre. Og i forbindelse med de 3 syrer, de dannes, så er der et slutprodukt, som hedder brint. Det dannes især, når man laver eddikesyre og når man laver smørsyre. Så får vi dannet det her brint. Og hvis koen den ikke slipper af med det her brint, det her slutprodukt, når den omsætter fodret, jamen så går reaktionen simpelthen i stå. Det er simpel kemi. Hvis slutproduktet akkumuleres et sted, så går en reaktion i stå. Så koen skal af med det her brint. Og det gør den ved at lave det om til metan, fordi så kommer det ud af munden, og så kan reaktionen fortsætte, mikrobernes reaktion med at nedbryde fodret, fordi slutproduktet hele tiden bliver fjernet. Så det er simpelthen for, at bakterierne kan blive ved med at omsætte fodret, at vi skal have fjernet det her brint, og det fjerner vi i form af metan. Og den metanudvikling, sker den ikke i andre dyr også? Jo, det gør den. Den sker også i mennesker for eksempel. Men mennesker har jo ikke evnen til at omsætte fiber. Eller det vil sige, det har vi en lille bitte smule. Fordi vi har jo i vores tyktarm, har vi også bakterier. Og de danner også metan. Men hvis man sammenligner med en ko, så er det nogle helt andre mængder. De står slet ikke i forhold til hinanden. En ko giver meget, meget mere metan end et menneske eller en gris for eksempel. Så alle dyr har en produktion af metan, hvis de har bakterier inde i deres tarmsystem. Men koen er speciel, fordi den har den her kæmpe vom, som er en stor bakteriesuppe. Koens naturlige produktion af metan er blevet et så stort klimaproblem, at en skattekommission i 2009 foreslog Folketinget at pålægge danske malkekøer en særlig bøvseafgift. Den blev dog ikke til noget, da politikerne erkendte, at det blot ville flytte den danske kvægproduktion til udlandet. Og det er også svært at undvære køerne, når forskerne ser på den globale fødevareforsyning. Altså den helt store udfordring, vi har på den lange bane, det er, at nu her i de her måneder, at vi er blevet 7 milliarder mennesker på jorden. Inden for 20-30 år, imellem 2030 og 2050, er vi 9 milliarder mennesker. Det betyder, at vi de næste 40 år, sådan rundt regnet, skal lave lige så meget mad, som menneskerne har lavet de sidste 10.000 år. Så det er en kæmpe udfordring at få forøget effektiviteten. Køerne udgør jo en stor del af den klimabelastning, vi har i Danmark, og hvis vi skal sænke den, så er man nødt til også at øge effektiviteten. Heldigvis er det sådan, at hvis man gør køerne mere effektive, så får man samtidig en mindre klimabelastning. Så det er sådan set en win-win-situation at gå i gang med det. Løsningen er derfor at finde ud af, hvordan landmanden begrænser køernes klimabelastning, uden at det går ud over mælkeproduktionen. Forskerne i forsøgsstallene på Foulum arbejder derfor først og fremmest på at finde frem til en kostomlægning, der gavner miljøet, uden at køerne går ned i ydelse. Vi skal være sikre på, at koen bliver ved med at producere det samme mængde mælk, selvom vi får mindre, og vi samtidig får mindre metan. Så det vi gør, det er, at hver enkelt ko, den fodrer vi hver dag med en fast mængde, som vi kender helt ned på gram. Og dagen efter, så tager vi så det, koen ikke har ædt, og vejer det tilbage. Og så ved vi lige præcis, hvor meget foder den her ko har ædt i det sidste døgn. Så alt foder skal op i baljen, og så skal det hen på en vægt. Og så kan jeg så regne ud, hvor meget kilo foder der er tilbage for den her ko i dag. Og jeg ved, hvor meget den fik udfodret i går. Og så ved jeg lige præcis, hvor meget foder den her ko har ædt i dag. Det er altså forholdsvis let at måle, hvor meget foder en ko spiser, og hvor meget mælk den giver. Det er straks sværere at måle, hvor meget skade den gør på miljøet med sine metanbøvser. Her kommer drivhusene ind i billedet. Når vi skal måle, hvor meget metan en ko den producerer, så skal vi have den under nogle kontrollerede forhold. Så det vi har bygget her, det er 4 kamre, en til hver sin ko. Og I kan se herinde, der står en ko nu, nede fra Kvægbrugs Forsøgscenter. Og princippet er, at der kommer luft ind nede fra neden. Og så sidder der en kæmpe stor M-hætte oppe for oven, som suger luften ud, så der er undertryk hele tiden. Og så måler vi hele tiden, mens koen står herinde. Hvis man starter med at sige, hvor meget køerne de udskiller, så en sådan typisk malkeko, den udskiller 500 liter metan om dagen. Og det er lidt svært at forholde sig til, men det svarer faktisk energimæssigt til 0,5 liter fyringsolie per ko per dag. Så hvis nogen landmand han har 200 malkekøer ude i hans besætning, så er det altså 100 liter fyringsolie energimæssigt, der ryger op, som han taber hver eneste dag. Og når man så ganger op med, at der er jo altså rigtig mange malkekøer i Danmark, så samlet giver det faktisk et rigtig stort bidrag til drivhusgasproduktionen i Danmark. Hvis man ser på sådan hele kvægproduktionen som sådan, og ser regner drivhusgasbelastningen ud fra det, jamen så er det faktisk større end den mængde drivhusgas, vi udleder ved at køre i vores biler, eller ved at tage flyveren til København. Metanforsøgene med køerne i drivhusene har stor betydning for dansk kvægavl, da en begrænsning af køernes klimabelastning er et vigtigt mål i Danmarks bidrag til at dæmpe den globale temperaturstigning. De danske mælkeproducenter skal derfor i samarbejde med deres mejerier i gang med at udarbejde klimaregnskaber. Jamen, der er sådan set 2 ting, som spiller ind her. Den første det er, at vi som land er blevet pålagt, at vi skal reducere vores udledning af drivhusgasser. Så derfor er der helt klart en offentlig interesse i det her. Den anden del det er, at kvægbrugserhvervet som sådan, eller landbruget som sådan, også er blevet pålagt, at de skal reducere deres udledning af drivhusgasser. Og da køernes omsætning af foder og metanproduktionen ved det udgør en ganske betydelig del af landbrugets produktion af drivhusgasser, jamen så er det helt naturligt, at det er en af de kilder, man tager fat i først. Hvad er det for nogle samfundsøkonomiske beløb, størrelser, der er på spil her? Jamen man har jo de her klima- eller CO2-kvoter, som man handler med internationalt. Og hvis man kan dokumentere, at ens køer for eksempel producerer mindre metan end en standardko i verden, jamen så får man et mindre sat klimabidrag for ens køer. Da vi i Danmark ikke har nogen data indtil videre fra køer, de sidste data er fra 1923, så blev vores køer bare sat som en standard i den her beregning af, hvor meget kuldioxid vi udleder i Danmark. Men når vi nu kan dokumentere, at danske køer de faktisk er mere effektive, de udskiller mindre metan end gennemsnittet, så bliver Danmark godskrevet det i form af CO2-kvoter, og der er det jo kæmpe store beløb, vi snakker om på nationalplan. De foreløbige målinger fra drivhusene på Foulum viser, at det rent faktisk kan lade sig gøre at begrænse metanudslippet fra køerne uden at det går ud over mælkeproduktionen. Jamen det her det er så vores analyseapparat, der måler på luften ude fra kamrene. Og lige nu kan vi se, der måler den ude fra den ko, der står inde i kammer nummer 4. Og hvis vi kigger herned, så kan vi se, det her vi måler metan. At lige nu ude i kammer nummer 4, jamen, der er en koncentration af metan i det luft på 520 ppm. Og så om lidt, så skifter den over, og så måler vi på den koen, der står i kammer 1, og kammer 2, og kammer 3 osv. Og det gør vi så i 2 dage i træk. Og nu skifter den så igen. Hvorfor er danske køer mere CO2-venlige end andre landes køer? Jamen for det første så har vi jo haft en avl, som gør, at vi har nogle køer, som i dag giver rigtig meget mælk. Vi har nogle køer, som bliver fodret tæt på optimalt, og på den måde så får vi rigtig meget mælk ud fra den enkelte ko. Det betyder også, at hvis man sammenligner den enkelte ko, så giver den danske ko forholdsvis meget metan, sammenlignet med en ko fra andre lande, der giver mindre mælk. Men det kan godt være, at den giver meget metan. Men regner vi ud, hvor meget metan det ligesom koster at producere 1 kilo mælk, så fordi de danske køer er så meget mere effektive, så producerer de mindre metan per kilo mælk. Og det er jo efter min mening betydeligt mere interessant, end hvor meget metan den her ko den nu lige tilfældigvis udleder per ko per dag. Det er per kilo produkt, vi skal sammenligne landene på tværs. En kostomlægning til mere majsensilage forventes at være med til at sænke antallet af metanbøvser. Det koen kan, det er, at i modsætning til f.eks. en gris, så kan en ko udnytte grovfoder, som vi har her. Det her det er græssensilage. Og det er faktisk helt essentielt for, at koen den kan fungere, at dens vom kan fungere, at den får noget ensilage. Problemet er så bare, at det her ensilage, der er rigtig meget fiber i. Og det er lige præcis omsætningen af fiber, som er jo en naturlig del af at være en ko, som giver rigtig, rigtig meget metan. Så hvis vi starter med at kigge på sådan noget som græsensilage her, så er der rigtig mange fiber i. Så det er jo en kilde til metan. Men vi har sådan nogle idéer om, at hvis man nu går efter noget andet grovfoder, så kan det være, at vi kan få noget mindre metan. I Danmark der bruger man rigtig meget græssensilage. Men et andet fodermiddel, som er rigtig brugt i Danmark, det er majsensilage, som jeg har her bag ved os. Og majsensilagen, den er en lille bitte smule anderledes. Der er stadigvæk rigtig meget fiber i fra planten. Men det vi kan se her, det er faktisk også, at der er jo også majskernerne. Og majskernerne, de indeholder rigtig meget stivelse, i modsætning til fiber, som der var rigtig meget af i græsset. Og når koen den omsætter stivelse ind i vommen, så sker der faktisk en proces, hvor den bruger brint. Det her brint, som ellers kunne blive lavet om til metan, det bruger koen faktisk, eller det bruger bakterierne, når de skal omsætte stivelse. Så jo mere stivelse vi kan få hældt ind i koen, jo bedre er det sådan set for at få mindsket metanproduktionen ind i vommen. På Foulum prøver forskere også at tilsætte mere fedt i fodret til en del af forsøgskøerne. Og noget af fodret er sådan normalt dansk kvægfoder, og noget af fodret har vi tilsat ekstra raps, fordi raps er kendetegnet ved, at der er forholdsvis meget fedt i, og fedt tror vi giver mindre metan. Sammensætningen af køernes foder kan også flytte metanudledningen fra koens mund til dens gødning. På forskningscenteret arbejder man derfor også på at udnytte metanen til energiproduktion i biogasanlæg. Hvis vi nu kan gå ind og lave en strategi, som gør, at koen den måske udnytter det her foder en lille smule dårligere, så vi får lidt mindre metan fra koen. Det betyder så, at vi får noget gødning ud af den her ko, som ikke er udnyttet, så hvor fodret ikke er udnyttet helt så godt. Hvis vi så tager det gødning og bærer det op på et biogasanlæg bagefter, jamen så kan vi jo lave biogas, fordi så er gødningen lidt bedre at lave biogas af. Og så får vi simpelthen flyttet noget af metanproduktionen fra koens vom og op til biogasanlæget. Når gylden forlader stallene, så bliver den i dag for størstedelens vedkommende lagt ud i store gyldetanke, hvor det bliver opbevaret i de her 9 måneder. Og i den periode bliver der dannet en hel masse metan under den her lagringsproces. Og der er jo en teknologi, der kan hindre det metanudslip, der er i gyldetankene, og det er biogas. Henrik Møller forsker i udviklingen af biogasanlæg. Processen i et biogasanlæg minder på mange måder om den omsætning, der sker i vommen på en ko. Blot med den afgørende forskel, at man i biogasanlæget ønsker en stor udvikling af metan. Et biogasanlæg virker i princippet som en drøvtygger, men der er alligevel en række forskelle. Fordi i et biogasanlæg, der er vores slutprodukt metan, og det er det ønskede produkt, som vi ønsker at lave energi af. Mens metan i drøvtykkeren er et uønsket produkt, og man ønsker at stoppe processen der. Når man laver forskellige fodringsmæssige tiltag, så får man en anden gødning, en anden gødningtype, som vi i de undersøgelser, vi har lavet, har en meget positiv effekt på biogas, hvis man mindsker metanudledningen på koen. I et biogasanlæg har vi også en mere effektiv proces end i en drøvtykker, fordi hvor en drøvtykker har en meget begrænset tid til at nedbryde det her, så kan vi i princippet bygge vores reaktor så stor vi ønsker, og dermed have en meget lang tid, hvor vores bakterier arbejder. I lighed med forskerne ved køerne i drivhusene, arbejder Henrik Møller også på at finde den rigtige fodersammensætning til biogasanlægget. Og mens malkekøerne går fra græs til majs, går betonkogen fra majs til græs. Blandt andet fra enge, som det ikke længere kan betale sig at afgræsse. Det vi gør her, det er, at vi tilsætter majs, som vi blander op med en lille smule gylde fra vores reaktor og føder meget tør ind i reaktoren. I løbet af det næste års tid, så vil vi erstatte en stor del af vores majs med vedvarende græs fra de her engearealer, fordi det er en meget mere bæredygtig afgrøde at bruge til biogas, end majsen er. Hvorfor er det nødvendigt at blande planter sammen med gylden? Altså, grunden til, at vi tilsætter plantemateriale til gødning, det er for at øge vores gasproduktion. Gaspotentialet i gødning er stadigvæk så lavt, at det er meget svært at få en tilstrækkelig høj gasproduktion, der giver økonomi ved gødning alene. Biogas er ikke kun en vedvarende energiform, der kan erstatte dyre fossile brændstoffer som olie og naturgas. Det er også en måde at begrænse det skadelige metanudslip fra kvægproduktionen. Hvis man ikke laver biogas af gødningen, så kommer metanen ud i vores miljø og omgivelser og bidrager til vores klimabelastning. I sammenligninger med andre energikilder har biogas derfor også en såkaldt dobbelteffekt. Biogas er i forhold til andre vedvarende energiformer, så har det en særlig klimaeffekt. Fordi udover at vi erstatter noget fossilt brændsel med vores metangas, så reducerer vi også metanudledningen fra vores gylletanke. Hvis vi sammenligner med CO2-udledningen ved fossile brændsler, så kan vi her se, hvor meget CO2 der kommer ved at afbrænde en liter olie. 116 liter CO2 i sammenholdt med naturgas 88 liter CO2. Hvis vi så laver energi af vores biogas, ikke nok med, at den er CO2-neutral, altså ikke udleder CO2, så har den faktisk en effekt, så den også binder yderligere CO2, fordi vi reducerer de her metanudledninger, der er en kraftig drivhusgas. Det vil sige, at vores CO2-udledning ved biogas er negativ. Det vil sige, at hvis vi har nullinjen her, så vil vi faktisk reducere vores CO2-udledning med yderligere 90 liter ved at lave biogas i forhold til andre vedvarende energikilder. Ved siden af Forskningscenter Foulum ligger Kvægbrugs Forsøgscenter. Her arbejder lederen Christian Børsting og hans medarbejdere i større skala med at omsætte forskernes nye viden til praktiske løsninger med både malkekøer og slagtekalve. Her har vi nogle meget præcise elektroniske foderkasser, der helt holder styr på, hvad den enkelte ko æder. Man kan se, at her er en, der har 32,6 kilo i kassen, og så kender vi i hvert fald en ko, der er kommet ind, og så kender vi, hvor meget der er, når hun er færdig. Så dermed ved vi lige præcis, hvad den ko og i løbet af dagen alle de andre køer har et. Og vi har jo en ordentlig flok køer, der er med i forsøgene her, så vi får data fra mange dyr over lang tid. På Kvægbrugs Forsøgscenter undersøger man blandt andet, hvordan produktionen af slagtekalve kan gøres mere klimavenlig, uden at det går ud over ønsket om at give kalvene et sundt og billigt foder. Her har vi, hvad vi i Danmark traditionelt har fået slagtekalve med. Vi har noget kraftfoder, nogle piller, som er meget koncentreret foder. Og så har man traditionelt næsten kun givet halm ved siden af som grovfoder. Og det kan man fodre med. Det kan give nogle risici for kalvenes sundhed, som vi ikke er så glade med. Og så er der også nogle perioder, hvor sådan noget kraftfoder, blandt andet med meget korn i, det kan blive meget, meget dyrt. Så derfor har vi egentlig arbejdet i mange år med at komme væk fra den her type foder og over i det, der sådan er mere normalt for kreaturer, som vi kan se her. Det er det, vi fodrer lige nu, nemlig en fuldfoderblanding, og der har vi rigtig mange majsprodukter i, som er noget landmænd de selv kan avle, så mange år så er der bedre økonomi. Man kan få en stor majshøst på mange af de marker, hvor man har kvæg i Danmark. Og det, der også har drevet det, det er, at for kalvene er det her mere sundt foder, fordi det er normalt til kvæg, de skal have noget med noget grovfoder i. Så normalt så vil vi få en bedre sundhed, når de er sådan noget her. Det sidste, vi har arbejdet med, det er så jamen, i klimapåvirkningen. Hvordan er de to typer foder så? Og jamen, der er vi så rendt ind i et klassisk dilemma, fordi når vi har det her, vi rigtig gerne vil give til kalvene, tyder de første forløbetal på, men der har vi måske størrelsesordenen 5% af den energi, vi putter ind i kalvene, det kommer ud som metan. Og det er så i forhold til den klassiske fodring med pillerne, jamen der var vi i størrelsesordenen 3%. Så vi står med noget, der er god sundhed for kalvene. Vi er ved at komme i gang i praksis. Der er de fleste tider økonomi i det, men så skal vi have forbedret det her system, så vi også kan få det gjort rigtig, rigtig godt med hensyn til klima. Og hvordan kan man gøre det? Jamen, der findes jo forskellige slags majsprodukter, og det kan være, hvor meget det skal udgøre. Det kan være, at vi skal til at arbejde med nogle behandlinger. Det ved vi ikke endnu. Vi ved bare, at vi måske overrasker over, hvor effektivt det traditionelle system ser ud til at være, og at det umiddelbart ser ud til at være en ret væsentlig forskel. Så det er der, vi står nu, og vi skal videre fra. Altså, det lette løsning, det er der overhovedet ingen tvivl om, det var, hvis man holder op med at spise kød. Jeg tror bare ikke, det er særlig realistisk. Det er en del af vores kultur. Det er en vigtig del, når mennesker bliver mere velhavende, så spiser man mere kød. Så at tro på, at vi kan fjerne kødforbruget ved at forbyde folk at spise kød, det tror jeg ikke er realistisk. Kvægbrugs Forsøgscenter undersøger derfor, at kødproduktionens klimabelastning i stedet kan begrænses på andre måder. For eksempel ved at bruge tyrer fra mere kødfyldte kvægracer til de mindre malkekvægskøer. Ja, en af de ting, vi arbejder med de dyr, der går her, det er jo, når vi har nogle mælkekøer, så kommer der jo nogle dyrkalve ud af det, og dem plejer vi at fede op. Det vi har gjort her, det er, at vi har krydset med noget kødkvægsæd ind i mælkekøerne, og så får vi nogle slagtekalve, der kan vokse lidt hurtigere. I kan se, at de er sådan ret store og runde, så de giver noget mere kød. Så til et givet tidspunkt, jamen der har de vokset mere, og så bliver det mere effektivitet på, hvordan de udnytter fodret. Så der får vi en gevinst på, at vi kan producere noget kød, som er lavet med mindre klimabelastning. Avl efter mere klimavenlige kreaturer står i det hele taget højt på forskernes liste over løsninger på metanproblemet. Men det realistiske, vi skal gøre, det er, at vi skal fortsætte de metoder, vi kender, og lave nogle bedre køer i fremtiden, som er mere effektive og som udleder færre klimagasser, end vi gør i dag. Og hvordan er det sådan kort fortalt, at man laver nogle bedre køer? Jamen, det har man gjort i årtusinder ved, at man har valgt de bedste. Og det vi kan nu, det er, at vi kan bruge nye metoder og være mere effektive i at vælge det bedste. Ved metoder, vi kalder genomisk selektion, hvor man går ind direkte og måler på DNA'et og måler på rigtig mange punkter. Og så bruger man de punkter til at associere og lave en kobling mellem det, man gerne vil forbedre. I et andet forsøg på Kvægbrugs Forsøgscenter er Jan Lassen derfor i gang med at finde ud af, hvordan man måler køernes metanudledning, uden at man behøver at placere dem alle sammen i et drivhus, som hos forskerne på Foulum. Jamen, i det her projekt der vil vi forsøge at udvælge køer efter genetisk potentiale for metanproduktion. Og for at kunne gøre det, så er det meget vigtigt, at vi laver individuelle målinger af metanproduktionen. Fordi at i genetiske analyser, der skal vi... Genetiske analyser er baseret på mange tusinde køer, og for at kunne gøre det, så skal vi have individuelle målinger. Og der er ikke noget rigtigt apparat til at gøre det med, sådan som det ser ud i dag, så derfor så er vi nødt til at udvikle vores eget måleenhed. Og den står her. Det vi gør, det er, at vi har en malkerobot, hvor køerne står individuelt, og der bliver de logget ind med noget super godt kraftfoder, som de rigtig gerne vil have. Og i forbindelse med, at de kommer ind, så begynder de at æde, og der kan I se den lille plastikslange, der er derinde, sat fast med en rød strip. Den går ned i bunden af den foderkasse, som køerne får kraftfoder i. Og den suger så luft over i en maskine, som jeg er til at stå herover, hvor at der bliver lavet en afrapportering på koncentrationen af gasserne. Målingerne af køernes udånding, mens de står i malkerobotten, viser, at graden af metanudledning i en vis udstrækning er arvelig. De foreløbige resultater viser, at der er et genetisk element i metanproduktionen. Vi har et begreb, som vi kalder arvbarheden. Det er et tal, som ligger mellem 0 og 1. Hvis det er 0, så er det en meget lav arvbarhed, og dermed meget lidt genetik, der styrer. Hvis den er 1, så er egenskaben fuldstændig styret af genetik. Og der ligger vi cirka på 0,3, altså 30% af den samlede variation for den her egenskab, mener vi er genetisk. Det er absolut foreløbige resultater, men med sådan en arvbarhed, så vil det faktisk være muligt at udvælge køer efter, hvor meget metan de producerer i løbet af deres liv. Det væsentlige mål det er at udvikle nogle avlsmetoder, sådan at vi gør de køer, vi har i fremtiden, mere effektive end dem, vi har i dag. Og hvad betyder det konkret for den danske kvægbruger? Ja, det betyder jo, at hvis den danske kvægbruger bruger de her metoder, så bliver man alt andet lige mere konkurrencedygtige. Vi får mere mælk og kød ud af det foder, vi putter ind, og vi får en lavere klimabelastning.